alle sammen. Hej, nu blev part 2 af vores make-up channel. Ja, og du skulle lige huske at holde øje med tiden, så den ikke var over 10 minutter. Ja, jeg har stadig lidt ondt i Jeg vil gerne bede om de der 2 foundations. Her. Ja, det er den her. Det er håndsæben, som jeg kalder det. Skal du have en vatbundel? Ja, tak. Tak. Hvor meget? Er der meget nu? Det er fint nok. Okay. Hvis lige det. Sådan der. Det klør min næse. Sådan der. Så tager du det bare. Jeg prøver at gøre det så godt jeg kan. Mm. Luk øjnene for resten. Det gør jeg også. Godt. Hov, Ej, ramte jeg dig i håret der? Godt. Tror jeg ikke. Så vil jeg gerne lige bede om... Nej, ikke nu. Så skal jeg bruge de der foundations igen. Hvad skal jeg bruge dem til? Fordi nu skal jeg så... Ja, her. Så skal jeg bruge den der. Og så skal jeg bruge den der. Okay, værsgo. Ej, ad. Bare tag den her side. Den anden side, den her side. Ja. Det gør jeg lige sådan her for dig. Jeg hælder det lige ud på det. Der skal ikke for meget på. Nå, men det er fordi, den er lidt irriterende. I må virkelig undskylde, jeg gør det, fordi... Men det er kun fordi... Den er ret irriterende, men det er fordi, det er den lyse foundation. Og den er nemlig også god. Det er nemlig ikke håndsæben. Mig og Malene, vi kan bedst lide håndsæben. Ja. Sådan der, nu har jeg altså fået noget på. Okay. Ad. Ja, jeg fik lidt op af mine fingre. Det gør jeg også. Det gør jeg sådan der. Nu driller jeg der bare lige lidt. Sådan der. Sådan der. Ja, det er fint. Det er dig, der skal make op på. Hvor lang tid har videoen taget? 2 minutter. Snart 3 minutter. Snart 2,5 hedder det. Okay. Ja, det er irriterende det her. Skal jeg lukke øjnene? Ja, selvfølgelig. Det er fjols, altså. Tak i lige måde med fjols. Og så skal jeg bruge sådan de der store børster. Bare kom med de store børster. Ja. Vi har 3 store børster her. Ja, de er her. Nej, jeg har ikke valgt endnu. Jeg skal bare lige mærke dem. Og så er dem der er i den her. Luk øjnene. Det gør jeg også. Og alt andet. Det gør jeg også. Okay. Man kan mærke, at din hud er helt fedtet, så det overhovedet ikke den der ordentligt ud. Det er ikke blevet sjovt. Nu håber jeg altså, det bliver pænt her. Så skal jeg bruge den der, jeg havde med, den der roller dims. Vi kan begge to ikke finde noget at udtale. Jo, jeg kan godt. Jeg kalder det bare for roller dims. Garnier roller. Ej. Det er sjovt. Kan du lige tage låg på? Ja. Og du må ikke tvære det ud. Det gør jeg heller ikke. Upsi, den skal ikke ligge der. Nå. Det er dit hår. Og en anden side. Så skal jeg... Hvad skal jeg bruge? Jeg skal nok finde det til dig. Den der bronzer. Bronzer? Der er ikke nogen bronzer. Jo. Nå, det her. Ja.
Ja, og så skal jeg... Nej, det er ikke en brown. Nej, den skal jeg faktisk også bruge. Der er altså ikke nogen brown. Jo, det er den der store runde. No. Skal jeg ikke lige smøre den op? Nej. Det der, det er fint. Jeg kan godt mærke. Sådan der. Okay, så skal jeg bruge den der brown så. Ja, den er her. Og så vil jeg skræmme bjerg basterne. De store. Ikke? Ja. Nej, jo. Jo, det er den her. Altså, det er ikke den der store, men det er sådan en god brown en, den her. Ja, det ved jeg godt. Skal jeg lige åbne den for dig? Og hvor lang tid har videoen taget? Den har taget 6 minutter. Skal jeg lave fiskemund? Ja, fiskemund. Hvad der? Går klar ved den anden side. Jeg har ikke gjort. Okay. Det var der. Så luk den. Og så skal jeg bruge øjenskyld. Okay, de er her. Jeg skal bruge den der. Hvor min ønske. Den er der. Og øjenskyggebørster. Ja. Den her, den skulle du nok ikke lige bruge det. Men jeg måske bruge den der. Godt. Så godt det. Det er min yndlingspalette. Det var der. Det er den helt lys, og så den der lidt mørkere, og den helt mørke, og der. Okay. Hvad fanden skal du? Kom så. Og jeg skal lige bruge Jeg holder den lige for dig. Låget der, så det den der. Okay. Og igen. Det andet år, tak. Ja. Du presser øjnene. Så skal jeg bruge den der. Den var der. Ja, der. Og Skal du bruge mere øjenskyld? Nej, så skal jeg bruge eyeliner. Det var den. Skal jeg åbne øjnene eller lukke? Nej. Du skal have lukket. Ja. Og så lidt deroppe. Og deroppe. Så skal jeg bruge mascara. Mascara? Jeg har fundet en. Åbn øjnene.
til slut. Så skal jeg bruge en læbestift. De er her. Her. Melle, det der, det er ikke nogen læbe. Der. Nej, det er den der concealer. De er her. Jeg skal bruge den der. Og så laver det der med munden. Nu er jeg færdig med at kigge. Mm. Hvor lang tid har videoen egentlig taget? Lige om lidt har den taget 11 minutter. Jeg tænkte nok. Kom der med det for mine tænder. Jeg kan ikke se noget lige nu. Jeg kom til at putte læbestift på mine tænder. Melle. Jeg kan ikke se noget lige nu. Ej. Er det ikke virkelig godt ramt? Må jeg lige se ved øjnene? Det er kun lige gået galt med den der eyeliner. Ja, meget. Og mascaraen. Du kom til at gøre mascara, der gik det ud i galt. Yes. Jeg synes bare, jeg kunne mærke, at jeg ramte dit øje. Nej, men du ramte på et tidspunkt lige hernede med mascaraen. Og så her, der ramte du. Nå, men det var sådan, vi kom til at se ud. Hej hej. Hej hej. Hvis I har